og velkommen til. Mit navn er Cindy, og I er jo så glade for mine Karen Storytimes. Og det er jeg rigtig glad for. Så vi fletter lige to Storytimes ind til jer i dag. Og hvis I ikke vil gå glip af mine videoer i fremtiden, så husk lige at subscribe til mig, fordi at, så er I medlem af min vinderfamilie. Det er ganske gratis, og det er så dejligt at se, hver gang der kommer en ny en til. Så det håber jeg rigtig meget, I har lyst til at gøre. Og inden vores storytime, så skal vi selvfølgelig lige sige hej til dagens fan. Og dagens fan i dag fra Instagram, det er Theodor. Tak for din støtte og din kærlighed, Theodor. Det sætter jeg rigtig, rigtig stor pris på. Tak fordi du vil være med i min lille Binov-familie. Tusind, tusind tak. Kunne I også tænke jer at følge mig inde på Instagram, så er Cindy Binov mit brugernavn. Så kan I gå ind og finde mig der, og så måske blive dagens fan i en af mine videoer. Men nu skal vi til at hakke lidt på Karen. Min første storytime omkring Karen, det var en dag, jeg sad oppe i kassen, for det gør jeg jo hver dag før forestillingen, så sidder jeg og sælger billetter. Og der kommer så den her Karen, og hun vil gerne i cirkus. Hun var alene, hun havde ikke nogen med. Det skal man selvfølgelig også have lov til, dem er der også nogen af. Hun vælger så, hvilken plads hun gerne vil have, og jeg fortæller, hvad det bliver. Og så afbryder hun mig der, fordi at hun mente, at hun skulle gratis i cirkus. Jeg spørger hende så ligesom, hvad hendes grund er for, at hun skal gratis i cirkus. Og så siger hun, ja, men hun kender direktøren. Og nu er det sådan, at jeg har kendt direktørerne i rigtig, rigtig mange år. Så hvis der kommer nogen, som er deres venner, som skal i cirkus, så kender jeg som regel ansigterne på dem. Der er også nogle gange, hvor det er nogle nye ansigter, jeg ikke kender. Men så har de sagt til mig, Cindy, der kommer Bent og Mona her, og de skal have de her pladser, jeg har skrevet dem ind i systemet. Så kan jeg logge ind og sige, okay, det her, det er nogle gæster, print deres billetter ud, og så lukke dem ind i teltet. Jeg tjekker så lige mit system for en sikkerheds skyld, men jeg kan ikke se, at der er skrevet nogle gæster ind. Og jeg siger så til hende, jeg kan ikke se, at der står en aftale herinde, har du lavet en aftale med ham? Hvor hun så begynder på, ja, men hun kendte en, som kendte en, som kendte en, som kendte en, og han er ude, bla bla bla. En lang historie, og hun havde engang mailet med ham, og jamen, hun kendte en, som godt kendte ham, og som bla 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 bla. Det var et stort puslespil, hvor der ligesom manglede en masse brikker. Men efter en lang forklaring, så kommer hun så ligesom frem til, at de er jo nærmest bedste venner, fordi at hun kendte en, som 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 kendte her, som havde mailet til med ham, og fordi hun også selv havde sendt ham en mail, og så er man åbenbart bedste venner. Jeg siger så pænt til hende, jeg kan ikke se dig i systemet, så jeg kan ikke bare printe en billet til dig. Hvor hun så bliver rigtig, rigtig fornærmet, fordi hvordan kunne jeg sige nej til en af direktørens venner? Undskyld, men hvis jeg ikke har fået at vide, at du kommer, og du har en aftale, så er det måske dem, der har glemt at sige det, men så siger jeg til hende, du kan jo bare gå over til direktøren og snakke med ham. Hvis det er, I er så gode venner, og hvis I har en aftale, så skal han nok komme op og sige, den er fin nok, bare print en billet. Og så begyndte hun også bare, ja, men det gør jeg, og I her, og det var dårligt, og hvorfor hun ikke bare kunne komme ind, og altså hele den der Karen-smør, som I har hørt her på YouTube rigtig mange gange. Men efter lidt tid, så får jeg ligesom overbevist hende om, jamen, hvis du har en aftale med direktøren, så gå over til ham. Jeg har ligesom nogle andre mennesker, jeg skal ekspedere, så jeg kan ikke bruge tiden på at ringe til ham og sige, der står en her med en grøn jakke, kender du hende? Det er meget lettere, du bare lige selv går over til ham, og så siger, hej, gode ven. Må jeg komme ind og se cirkus? Jeg kom lige forbi. Vi har mailet. Vi er bedste venner. Jubi. Så ja, hun blev fornærmet, og så siger hun, jeg går over til ham. Og så går hun. Jeg begynder så at ekspedere nogle andre. Det går fint, folk får deres billetter, folk er glade. Og lige pludselig, så kommer hende her Karen igen. Der går ikke sådan lang tid, det er ikke sådan altså 10 minutter, det er måske ja, et par minutter. Så stikker hun lige sådan hovedet ind til mig, og så siger hun, hvordan er det nu lige, han ser ud? Ej okay, hvis I er så gode venner, burde du så ikke vide, hvem det er, du skal snakke med? Burde du så ikke vide, hvem det er, der er direktøren? Nu er det sådan, at direktøren går ind på pladsen i uniform og meget høj hat. Kunne det måske være ham? Men hun kommer tilbage og spørger mig, hvordan er det nu lige, han ser ud? Ja, så er man bare rigtig, rigtig gode venner. Så kære Karen, lad være med at komme med sådan en dårlig undskyldning. Jeg vil ved med, at jeg ligesom også kan føre min vej op til Barack Obama eller et eller andet. Altså, mit største idol, som jeg har sagt før. Panic at the Disco, Brandon Urie. Jeg rørte hans hånd til en koncert i Berlin. Vi er bedste venner. Vi elsker hinanden. Han er bare
best friends forever. Ah nej, sådan hænger det ikke sammen. Og bare fordi, at dronning Margrethe, det her det er en true story, bare fordi, at dronning Margrethe sagde, at jeg var sød som baby, for hun har set mig som baby, så er det ikke ens betydning med, at jeg kan gå op til dronningen og sige, hvad så du gamle, skal jeg med til din fødselsdag? Vi skal drikke noget te og klippe nogle 3D-kort nu. Sådan hænger det ikke sammen. Så tror jeg pænt, dronningen vil sige, at de sød og træder lidt tilbage. Så nytter det ikke noget, at jeg siger, ja, men min far, han var engang i garden, og du så mig som baby, og du synes, jeg var så kær. Det kan godt være. Men det gør os ikke til bedste venner. Og bare fordi du kender en, som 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 kender en, så er man ikke bedste venner. Giver det ikke mening? Men hun kommer op og betaler for sin billet, og så kommer hun ind, og så siger hun. Så det var en Karen. Lad os lige tage en til Karen. En til Karen. Nummer to Karen. Lad os snakke om Karen igen. For det her, det var også en Karen op i billetlugen. Det her, det er 2 år tilbage. Jeg kan snart ikke huske det. Der sker rigtig mange ting op i den kasse, og der sker rigtig mange ting hen i kiosken, og der sker bare generelt rigtig meget bag om cirkus. Men det her, det var som sagt også op i kassen. Det er sådan, at vi nogle gange har nogle rabatordninger med nogle foreninger, eller nogle spejdere, eller et eller andet, nogen der gør noget godt for andre, hvor at vi måske siger, okay, I får nogle billetter, så I kan komme ind og få en god oplevelse her, der kan I få noget rabat, og så giver vi lidt til jeres forening, og vi laver alt muligt. Der kommer så en dame, det her det er ikke Karen nu. Der kommer en dame, siger, hun skal købe de her 2 billetter, som hun har reserveret, og hun har den her rabatkode, fordi hun er medlem af den her forening. Det er i orden, hun får rabatten, hun får billetterne, og hun går ind og ser forestillingen. Og så er det, Karen kommer, fordi Karen står åbenbart bag ved hende her, og hørte, at hun havde fået noget rabat. Det bliver så Karens tur, og hun siger, jamen hun skulle have de her billetter, og hun har også en rabatkode. Og i starten, der ved jeg jo ikke, at Karen er Karen, så jeg siger, fint, hvad er din rabatkode? Fordi hver enkel forening, vi ligesom har en ordning med, har hver deres rabatkode, så vi ved, okay, det her det hører til dem her, det her hører til dem her, det her hører til dem her. Tada! Så kan vi holde styr på vores regnskab. Og i stedet for, at Karen her giver mig en rabatkode, så bruger hun den lette løsning og siger, det er bare den samme som hende foran, der du lige har ekspederet. Okay, men hvis det er samme kode, som hun lige har brugt, hvad er koden så? Men det var hun ikke interesseret i at sige, fordi det var bare ligesom hende foran, fordi vi kender hinanden-agtigt. Det sagde hun ikke, men det virkede lidt som om, vi kommer fra samme forening, så det er det samme som hende der. Så bare slå det ind, lille billetdame. Gør som jeg siger. Og så siger jeg til en pænt, desværre, jeg skal ligesom bruge en bekræftelse på, at det er for en forening, du kommer. Hvad er din rabatkode? Hvis du fortæller mig det, så kan jeg trække det fra. Hun begynder så at fiske efter foreninger. Altså, om så kommer jeg fra Bibidi-Bobidi-Bu-foreningen. Det var ikke lige det, hun sagde, men hun fandt på et eller andet, hvor jeg siger, den forening har jeg ikke hørt om, og den forening har vi ikke nogen rabatordning med. Hvor hun så trækker eller andet og siger, det var heller ikke den, jeg mente. Det var, gratis cirkusbilletter, foreningen, cirkus Baldoni, giv mig billet. Hvor jeg igen siger til en, det er heller ikke en forening, vi har nogle rabatordninger med. Det er en forening, jeg slet ikke har hørt om. Desværre, hvis ikke du har en rabatkode, så kan jeg ikke trække det her beløb fra, fordi det er noget, vi særligt laver for de her foreninger, fordi at de enten gør noget godt, eller hjælper os, eller hvad ved jeg. Du har ikke en rabatkode. Og det bliver hun ligesom lidt fornærmet over, at jeg ligesom konfronterer hende med og siger, undskyld, det lyder ikke til, at du har en rabatkode, så det her, det er altså prisen for dine billetter. Og så spørger hun mig, jamen, hvad for nogle foreninger har I rabatkode med? Og jeg vidste jo allerede godt, at hun ikke havde en rabatkode, at hun bare fiskede. Men der stod ikke nogen i kø bag hende, så jeg tænkte, hun får lige lidt af sin egen medicin. Jeg kan ikke huske, hvilken by det her var, men nogle gange så har vi også nogle sportsforeninger, vi ligesom støtter og donerer lidt til. Og så nævner jeg bare en, så siger jeg, vi har for eksempel nogle gange nogle svømmeordninger. Hvor hun så siger, nu igen, jeg kan ikke huske, hvilken by det var, lad os bare sige, det var Roskilde. Ja, men så var det faktisk Roskilde Svømmeklub, hun kom fra, hvor jeg så siger til hende, dem har vi ikke lavet nogen aftale med i år, men det er blandt andet så nogle foreninger, vi laver rabatordninger med. Og til sidst så bliver hun bare så irriteret, at hun stiller sig op og siger, kan du ikke bare give mig en rabatkode?
nej, det kan jeg ikke. Og slet ikke med den attitude over for mig. Et er, du lyver. Det skal man ikke gøre. Fordi hvis jeg ved, du lyver, så er alle mine døre til rabat og billetter og popcorn lukket. Lige med det samme. Hvis der er noget, jeg ikke kan klare, så er det, når folk lyver. Og alligevel så er det lidt fedt, når man så buster dem i dem. Fordi igen, jeg bryder mig ikke om, folk lyver. Men når man kan se, eller høre, eller ved, de lyver, så er det altså lidt fedt en gang imellem lige at kan smaske det i hovedet på dem og sige, det passer ikke, fordi sådan og sådan og sådan. I har sikkert hørt mange af mine andre Karen-historier, og der er også tit, hvor jeg ligesom har sagt, det passer ikke, fordi det ved jeg. Hvor nogle af dem er blevet sådan helt, det var ikke det, jeg mente, eller det er en misforståelse, eller et eller andet, ser du sådan ud. I kender det hele. Så lad være med at lyve. Du har ikke nogen rabatkode. Og hende, den anden, kendte ikke cirkusdirektøren. Lad være med at lyve. Ikke kun Karen, men alle folk i hele verden. Det ville være meget lettere, hvis man bare var ærlig. Og skal vi stoppe for Karen for i dag? Men som jeg har sagt i nogle af mine andre videoer, og som jeg også lige har sagt på TikTok, så skal vi altså snart på landevejen endnu med cirkus. Og jeg er ret sikker på, at Karen hun kommer på besøg en gang. Eller 10. Lige så snart der er nye, friske Karen-historier, så lover jeg at fortælle dem. Det bliver så i min campingvogn. Det bliver ikke heroppe på værelset, på mit lille setup. Og det bliver spændende, fordi jeg ved ikke rigtig, hvordan at mit stativ og alt det her kan stå derinde. Fordi at jeg har en idé om, at jeg skal sidde i sengen. Fordi så kan jeg også lige hænge et fint billede op. Men stativet skal også lige kunne være der. Jeg finder ud af det. I får nogle rigtig, rigtig fede historier, det er jeg sikker på. Og igen, en masse vlogs. Der kommer en masse ting bagom. Så husk igen, hvis ikke I har gjort det, subscribe til min kanal. Eventuelt klik på klokken, fordi så får I en lille besked hver gang, at jeg ved ikke lige, hvad det her var. Det er en besked. En besked hver gang, at jeg lægger en ny video op. Og så går I ikke glip af noget af det. Men det synes jeg var nok, Karen, for i dag. Nu skal vi lige calm ourselves down again. Fordi nogle gange, så kan ens puls godt blive lidt høj, når de her Karen bare gerne vil være Karen. Men tusind tak, fordi I så med. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Husk, I er skønne. Husk, I er dejlige. Husk, I er fantastiske. Og så håber jeg rigtig meget, som altid, at vi ses i min næste video. Hej.